Hej, nu starter vi en lille video. Det var bare en det, vi kan se, når jeg fandt den der Tesla Lab. Jeg klipper lige indtil det er dag. Det er faktisk tæt på at være dag her nu. Og jeg skal bare vente til den der står 5 der. Så lidt efter det, så bliver det dag. Yay, det er 5. Jeg fandt lige sådan en der Tesla-bygning, som jeg går hen til. Jeg har sådan, nu er jeg tilbage. Det var alt dem. Sådan de sidste ting, jeg har tilbage til at sælge. Så klipper jeg lige igen. Så nu er jeg ikke klippet mere. Jeg kan lige finde min holder. Jeg kunne ikke finde min holder, og det er lige blevet nat. Jeg klipper lige, så jeg kan komme op. Det var sådan det eneste ting, som I skal gøre her, imens det nu er nat. Så skal du bare mest være inde i toget med sådan nogle her. Så du har placeret de der newspapers her. Klipper lige indtil det er dag. Så nu er det dag. Jeg kan lige gå hen i sofaen, så jeg kan se bedre. Så jeg den der Tesla-ting, den var her. Jeg har kun 5 ting. En af dem er kors. En af dem er kors. Jeg kan ikke finde ud af at sige navnet. Men jeg kan bare komme herind og vise jer alle de steder, hvor det gemmer sig. Og den første, den er her. Den har lige her på bordet. Så kan jeg godt lige at tage den i min tække. Så den anden bag den her kasse. Jeg tager bare lige her er hovedet. Sådan et her rum. Og så i det rum ved siden af, der er der sådan et sted, hvor der er en mere arm, som man har. Så mangler du bare at finde en mere, som der er inde i det andet rum. Som der faktisk er lige her. Sådan. Jeg klipper lige. Og jeg glemte faktisk en. Det der ben der er derhenne. Så nu har jeg startet det. Jeg placerer lige den der lille ting der. Så når monsterne de kommer ind, sprøjter. Hvor er de henne? Hvor er de henne? Hvor er de henne? Hvor jeg kan se en der. Men I kan ikke se det særlig godt. Det eneste, jeg prøver at overleve. Så når jeg prøver lige at få dem herinde. Så nu kommer de. I kan godt gå. Sådan. Skal jeg kaste den her? Kap. De er allerede døde. Det er hvad de får. Jeg prøver at dræbe mig. Der er en bag mig. Nå, så de bare går bag mig. Smart idé. Af dem. Men jeg kan lige klippe igen. Det er så mørkt igen. Jeg kan ikke se noget. Ej, jeg kan faktisk se mig der ved telefonen. Yay, jeg kan se mig. Det er ikke det, jeg gider her. Kan det ikke stoppe? Jeg blev lige nødt til at klippe, så jeg kan komme. Så jeg venter det dag. Men det er det ikke nu. Jeg døde lige. De kom op på kassen. Hvorfor?
Hvordan kom jeg ned? Jeg kom ned. Jeg ved ikke, hvordan jeg kom ned. Men farvel.